Så vil jeg gerne sige velkommen til AD1 MAA, eller Matematik og Introduktion til Robotter i Automation. Jeg hedder Henrik og står for en af matematikdelene i kurset, men mere om det lidt senere. Først og fremmest vil jeg lige sætte nogle ord på, hvorfor jeg synes matematik er relevant i et kursus som det her. Og matematik, det er et værktøj, vi bruger til at beskrive den verden, der er omkring os, og hvordan ting bevæger sig, for eksempel robotter. Og det er noget af det, vi skal bruge tid på i kurset, det er at få fundamentet på plads, så det bliver lettere for jer senere hen i studiet at bruge det her værktøj. Nogle af de emner, vi skal omkring med matematikken i kurset her, det er at differentiere, altså at tage en funktion og finde ud af, hvordan ser den afledte ud af den funktion, altså hvad er hældningen i forskellige punkter. Vi skal have styr på logaritmer og eksponentialfunktioner, fordi de dukker op rigtig mange forskellige steder, når vi begynder at bruge matematik til at beskrive, hvordan ting udvikler sig over tid. Det er noget af det, Preben vil komme til at fortælle mere om. Jeg er ansvarlig for de fire emner heroppe med differentiering, logaritmer og eksponentialfunktioner, grænseværdier og integration. Grænseværdier, det er når vi ser på, hvad der sker med funktioner, når det går mod bestemte værdier, enten uendelig eller en specifik værdi. Og der er nogle egne regler, vi skal vende os til med dem. Og til sidst er de emner, jeg skal omkring, det er integration, som handler om i første omgang at bestemme arealet under en kurve, men vi begynder også at bruge det til at løse differentialligninger med lignende, og det bliver så mere i Prebens del. Preben kommer til at dække nogle lidt andre emner i matematikken, end jeg gør, så vi kører hver vores spor, men forhåbentlig virker tingene rigtig godt sammen. En af de ting, han skal ind på, det er det, der hedder lineær algebra, som handler om, at man kan have mange ligninger, mange ubekendte. Det kan skrives op som matricer og vektorer, og hvordan man så kan løse de her ligninger, de her lineære ligningssystemer. Det er praktisk, hvis man skal begynde at regne på elektriske kredsløb, for eksempel, hvordan strømmen løber i en sending modstand, for eksempel. Så komplekse tal skal man til at regne på vekselstrømskredsløb, altså hvordan vekselstrøm går igennem forskellige elektriske komponenter, modstanden, spoler og kondensatorer, så er det næsten umuligt at gøre uden komplekse tal. Så dem skal vi selvfølgelig også stifte bekendtskab med. Og så til sidst, så er der differentialligninger, som handler om, man egentlig kan bruge differentialligninger til at beskrive, hvordan forskellige systemer opfører sig over tid. Og udgangspunktet er, at man beskriver, hvad systemet kan i et lille øjeblik, og så ved at løse en differentialligning, så kan man finde ud af, hvordan systemet vil opføre sig på meget længere tidsskalaer. Så det er sådan de hovedemner, vi skal omkring i matematikken. Jeg får lov til at dække cirka den første halvdel, og Preben har den anden halvdel. Men de to spor her kører parallelt, så I bliver både introduceret til differentiering her meget tidligt i forløbet, men også til lineær algebra meget tidligt i forløbet, eller i semesteret. De forelæsninger, jeg kommer til at stå for, det vil til stor del være videoer, jeg har optaget og så lagt online, som I kan se på det tidspunkt, I nu synes er passende. Det er det, jeg mener med, at de er asynkrone. Og det forventer jeg selvfølgelig, at I har gjort, inden vi mødes i klassen og skal arbejde med opgaverne der. Det betyder, at vi får noget ekstra tid i timerne på klassen, som kan bruges til forskellige andre elementer. Og der skal jeg eksperimentere med nogle interaktive elementer, nogle tegneopgaver, hvor jeg kommer til at lægge et billede ud til jer, som I skal prøve at tegne ovenpå. Det kan være noget med at skitsere en funktion, når I så får at vide, hvad det er for en funktion, I skal arbejde med, og I får også et koordinatsystem, den skal tegnes i. Så det bliver en del af de timer, der kommer til at ske på campus. Så bliver det også det, vi kalder øvelsestimer, altså hvor der er sat tid af, til vi regner opgaver sammen. Det er en fordel, hvis I har set på opgaverne hjemmefra, så I har en idé om, hvad går de her ting ud på og har løst det, I kan, og det, I så har svært ved, jamen det har vi tid til at hjælpe jer til på klassen. Vi fik omtalt det her med, hvordan kurset bliver vurderet. Jeg kan lige se, at jeg satte den forkerte farvekode i heroppe. Det skal være det her RD
et MRA, som bliver vurderet via en skriftlig eksamen. I alt 4 timer, der både tester jeg matematik og automationsdelen. Og udover den del, så i løbet af semesteret har jeg mulighed for at tjene op til 10% ekstra point for det, vi kalder pointgivende aktiviteter. Og de afhænger af, hvordan og hvorledes man griber det an. Eller det er endnu ikke fastlagt præcis, hvordan det bliver gjort i både robotdelen og matematikdelen. Vi skal bruge Calculus af Robert Adams i 10. udgave som bog. Det er en stor tyk en, men der er også rigtig mange detaljer med. Og får man læst og forstået det, der står i den bog, så er I rigtig godt klædt på til jeres videre studie. Jeg vil gerne give jer informationerne på det, jeg kalder lektionsnoter. Og det er en PDF, jeg lægger op cirka en uges tid i forvejen for hver forelæsningsgang. Og på lektionsnoten beskriver jeg til dels, hvad jeg forventer, at I har gjort inden lektionen, altså inden vi mødes. Og det kan være nogle videoer, I skal se online, det kan være noget materiale, I skal læse i bogen, det kan være nogle opgaver, I skal se på eller lignende. Og jeg skriver også, hvad jeg forventer, at I får ud af en undervisningsgang. Det vil sige eksempler på, hvad er det for et udtryk, I skal kunne differentiere. Eller nogle andre operationer, I skal være i stand til at gøre. Det står der nederst på lektionsnoten. Og ideen med det er, at I kan se på den og få en fornemmelse af, har jeg faktisk lært det, jeg skal, eller skal jeg lige gøre noget for at få rettet op på det, jeg ikke har forstået endnu. Fordi det, jeg har lært en uge, det bygger vi videre på i næste uge. Så hvis der bliver for mange huller i løbet af semesteret, så bliver det rigtig svært at få alle ender og kanter til at hænge sammen. Rent praktisk, så er ansvarlig for 5 ECTS af den her undervisning i kurset. Det svarer til ca. 150 eller 125 timers arbejde fra jeres side af. Vi har 48 timer fordelt ud over semesteret, så det siger, at I har en 75 timer tilbage, som I skal bruge på at forberede jer derhjemme på undervisning, læse op til eksamen og lignende. Men læg nu hovedparten af de her timer i løbet af semesteret, i stedet for at skubbe det til december. Det bliver rigtig svært at indhente. Med andre ord, det tror jeg simpelthen ikke på, der er nogen, der kan. Hvis ikke man har fulgt med i kurset undervejs, så står jeg bare dårligt, når jeg skal til eksamen i januar. Godt. Lidt om de værktøjer, vi skal bruge. Så papir og blyant er det absolut vigtigste. Det kan være, at jeg kommer til at demonstrere nogle ting i MATLAB. Det kommer ikke til at fylde særlig meget, men nogle gange er det rart lige at kunne plotte en funktion eller et eller andet, hvis vi skal snakke om det. Og så lægger jeg materiale op på det, der hedder techvideo.stu.dk, som er en side, jeg har, hvor jeg kan organisere videoer i undervisningsforløb og forskellige opgaver. Kan jeg også lægge det op. Og vi kommer også til at bruge det her tegnesystem, der ligger på techvideo.stu.dk/draw, som I så skal tjekke via den der /student, hemi og så videre. Godt. Det er sådan en meget kort oversigt. Jeg har lige lidt mere detaljeret om, hvad de forskellige elementer i indholdet af kurset kommer til at dække over. Når vi skal differentiere, så er det noget med, hvordan tager man en funktion som den, vi har givet her, og bestemmer den afledte, altså f mærke af x, hvordan vi bestemmer den ud for det her. Og der er nogle forhåbentlig velkendte regler for jer til det, men vi skal være sikre på, at I kan bruge dem rigtig godt, fordi det er nogle af grundstenene for at kunne arbejde med differentiale ligninger senere hen. Det her eksempel, der har vi en... Der skal bruge kædereglen, fordi vi har en funktion, eller et udtryk. I det her tilfælde en parentes, der er opløftet i anden, og så inde i parentesen står der noget andet. Så hvis vi skal differentiere det, så tager vi den ydre funktion, det er den her opløftet i anden. Og differentierer den, det giver 2 tal ned foran, og så... Det, der var der oprindeligt inde i parentesen, sådan her. Og så skal vi differentiere det, der står inde i parentesen, og så gange det på. Så 3x differentieret, det giver bare 3-tal plus. Og så sinus differentieret, det bliver til cosinus til x. Så det er et eksempel på, hvad man skulle kunne gøre med en funktion som den her. Integration, det handler meget om, eller det handler om at bestemme værdien af forskellige udtryk,
som for eksempel integralet af x i anden, eller x gange sinus til x i anden, eller integralet af to rationelle funktioner, eller hvad hedder det, to polynomier delt med hinanden, det er det, vi kalder en rationel funktion. Og i kurset kommer vi til at se på metoder til at håndtere alle de her tre former for integraler. Og man kan sige, modsat det at differentiere, så når man differentierer, så er der altid en regel for, hvordan man skal håndtere et bestemt udtryk. Enten skal jeg bruge kædereglen eller bruge produktreglen, eller så kan vi omskrive udtrykket, så vi kan bruge en af de to regler, og så kan vi stort set altid komme, eller så kan vi altid komme hele vejen igennem med at differentiere et udtryk. Det samme kan man ikke sige omkring det at integrere. Det er sådan lidt mere en kunstart, fordi der er der ikke nogen faste regler, man skal bruge. Der er nogle teknikker, der nogle gange virker, og dem skal jeg selvfølgelig stifte bekendtskab med. Så ligner algebra, det er noget af det, Preben kommer til at dække. Det er det her med at have lineære ligningssystemer. Det er egentlig det, der er fundamentet for lineær algebra. Det er et ønske om at håndtere lineære ligningssystemer. At man så også kommer til at gøre lidt mere inden for lineær algebra, det er kun en interessant ting også. Komplekse tal. Det er, vi udvider vores talbegreb sådan, at det ikke bare er nok, at man har positive og negative tal, men man har også nogle tal, der har nogle nye egenskaber, som vi ikke er vant til. For eksempel, at der kan være et tal, i det her tilfælde har vi valgt at kalde det i, som gange med sig selv giver minus 1. Det er lidt ligesom byggestenen til de komplekse tal. Det er, at vi siger, at det er okay at forestille sig et tal, der har den her egenskab. Og hvis vi har det her tal med den egenskab, hvad betyder det så for resten af matematikken? Nogle ting bliver meget lettere at håndtere, når man har komplekse tal. Specielt ting, der drejer sig om svingninger, dæmpede svingninger eller systemer, der svinger på forskellige vis. Og det kan sagtens være elektriske systemer, der går i svingninger. Og til sidst, et af de sidste hovedemner, det er differentialligninger, som kan bruges til at beskrive, hvordan ting ændres over tid. Og det er det, differentialligning beskriver, men der er det også vigtigt at kende værktøjer til at løse differentialligningerne, og så skal vi tilbage til at bruge, til at bruge integration til det. Så det er nogle af de emner, vi skal omkring i løbet af det her semester. Så det vil jeg ønske jer god fornøjelse med. Held og lykke, og ja, have en god dag.